Så kommer solen frem. Kan du se den lille smukke orange streg hen over vandet? Wow, det er flot. Godmorgen, sol. Det er så smukt. Det er så smukt. Smiler du til solen? Ja. Det er dejligt. Har du lyst til en madpakke? Kunne du tænke dig at spise lidt? Ja. Hej, hej. Kan du høre fuglene? Fiskene? Fisk? Har du set dem, de hopper op af vandet? Ja. De laver bobler. Øj, derom også. Den var en stor fisk. De hopper op, ikke? Og de spiser morgenmad. Vi kommer også tæt på, hvis vi er helt stille, så kan vi måske se nogen her også. Ja. Nej, de hopper ikke lige her. Se. Sender du dem kysser? Ja. Til fiskene? Ja. Ja. Måske kommer de, ikke? Måske kommer de. De hopper altid, når man lige slukker kameraet, ikke? Det er tidligt, ikke? Vi står op 4:00. Men det er hygge, det her. Nej, mor, det kan vi bare. Vi venter og venter på de her fisk, men vi er ikke heldige med at lige se dem, når de hopper. De kan måske høre os. Der var sådan en stor en, der hoppede derovre, ikke? Vi kigger hernede.
Nej, det er ikke nogen, der kommer. Så kan du lige få lidt morgenmad, ikke? Prøv lige at holde godt fast, ikke? Yes. Ja. Så drejer mor båden lidt lige. Så vi kan se lidt solopgang igen. Kan du se, søen damper? Det er fordi vandet er varmt, og luften er kold. Kan vi lige prøve at se, hvad temperaturen siger? Søen er 21,5. Og luften er 14 grader. Lækker. Det er derfor, den damper så flot. Og vi lytter til naturen, så det er derfor, vi har slet ikke musik på i dag, ikke? Vi har højtaleren med, men vi lytter til naturen. Ja. Hvad spiser du? Laks. Laks! Du er heldig. Spis laks på søen til morgensol. Det kan bare noget. Ja. Ja. Smager det godt? Har du snackpeber også? Ej, hvor er du god til det. Ja. Ja. Ja, du er. Yes. Yes. Dejligt. Har du lyst til lidt dejligt koldt vand? Eller vil du have lidt suppe? Koldt vand? Ja, bare tag. Så, op. Yeah. Yes. Yes. Vi er helt alene her, ikke? Det er slet ikke nogen her. Der er ellers mange både deromme. Nok fordi det er tirsdag. Så er folk på arbejde, ikke? Kan du høre fuglene? Ja, det er hyggeligt, ikke? Det er dejligt.
Kan du nå den? Kan du se den gren? Hvad? Skal vi sejle der og tage den? Ja? Den er deroppe, ikke? En gren, hvad er det? Jo, det er en gren. Det var da en gren. Gren. Vil du have den? Kan du kaste den ud også? Skal jeg kaste den? Så. Wow. Kan du se, den flyder? Flyder på vandet. Mm. Yes. Man kan se det på siden også, at den er helt dukket til. Kunne du tænke dig at prøve selv at ro? Så kunne jeg sidde der på lammeskin under tæppet. Det kunne jeg godt tænke mig. Skal vi bytte? Nej. I hygger her der jo. Jeg vil også gerne hygge. Må jeg ikke det? Jeg vil også gerne sidde på lammeskin. Med Chicky Baby. Skat. Kan du høre fuglene? Ja, ikke? Ja, de siger hej, godmorgen. Godmorgen, Vincent. Hej, hej. Kan du godt lide det? Cirkler rundt? Ja. Cirkler vi lidt rundt? Ja. Sådan et rundtur. Skal vi den vej? Kan du lige høre de der store fugle, ikke? Skarverne. Det kan vi prøve. Sejler mor der så. Ikke? Så mange fugle der oppe på toppen der på træerne. Over til højre. Ja. Der er mange fugle der. Det er skarverne. Kig. Træerne. De er flotte, de her gule åkander, ikke? Ja.
Ja, ikke? Det er rigtig flotte. Mm-hmm. Ja, de snakker sammen. Kan du se svanen der på søen? Ja. Kan du se den, hvor flot den er? Ja. Vi er over ved halv ruin, ikke? Det er dejligt. Vi har sejlet så meget, ikke? Ja, vi har. Det er morgenhygge. Kan du høre skallerne? Ja, det er der. Det går ind og ud af halv ruin. Kan du se den dør? Det flyver ind og ud. Ja, det er nemlig. Kan lige tage en bad? Ja. Kan lige tage en dukkert her, ikke? Kan vi nemlig. Lige parkerer vi her, ikke? Hvor vi plejer. Ja, vi parkerer den her. Skal vi nå bunden? Prøv lige at lytte. Vi kan nå bunden lige om lidt. Så kan vi nå bunden. Så holder vi en lille pause her. Det er svært at få væk. Ej, Så holder vi en lille pause. skal ud i vandet. Så skal vi sejle. Så sejler vi tilbage, ikke? Det var dejligt med en pause. Og du har været ude i vandet. Nøgenbadning, ikke? Ja. Så det har du. Så tager vi videre, ikke? Vi ses lidt senere. Tak for en god dag. Tak for en god dag. High five. Love you. Ej, baby, ja. Love you, babe. Se. Ja. En fugl, ikke? Ja. Se. Ja, de flyver, ikke? Ja. Det er så hyggeligt. Ja. Det er smukt, ikke? Helt lyserøde. Og det er rigtig mange. Det er sådan et helt tæppe. Yes. Yes. Det er flot. Der er nogen, der bader. Nu se det.
Så er vi snart tilbage. Mhm. Du må godt slukke nu, ikke? Ja. Et, to, tre. 1, 2, 3. Så skønt. Yes, så er vi kommet frem. Wow. Så skal vi Så pakke ud, ja. Tak for en god dag. dø. Ja. For en god. Godt. Skal du tage Chicky Baby og sætte hende på forsædet? Åh, du er god. Det elsker hun bare. Hun elsker det. Godt, Chicky, du er så god til at svømme. Du elsker sådan en god svømmetur. Så skal du i bilen. Vi er kommet frem. Så er vi i gang med at pakke ned. Og klokken er lidt i 9. Og vi har været ud over 3 timer, ikke? Det var så hyggeligt. Tak for en god dag. Nys til dig. Mors Øjsten, du er dejlig. Vi pakker, ikke? Så lad os gøre det.